Hos Schneider Electric arbejder vi hele tiden på at gøre din arbejdsdag lettere og mere givende. Derfor har vi nu lavet 3 nye initiativer, der er designet specielt til dig. Har du brug for hjælp? Gå ind på lk.dk, klik på fanen support og kontakt en medarbejder på den måde, der passer dig, når det passer dig. Er du nysgerrig på nye produkter, faglige emner eller vil du spare med andre om arbejdslivet? Schneider Electric tilbyder gratis workshops, foredrag og netværksmøder fyldt med viden, inspiration og lækker forplejning. Vil du udvikle dit faglige netværk? Tilmeld dig vores Facebook-gruppe nu. Her får du muligheder for at skabe nye relationer, dele erfaringer og få tips fra kolleger over hele landet. Schneider Electric. Sammen skaber vi forbindelser.